Kapitel 9. Fritid og arbejdsliv. I Danmark findes 10.000 af foreninger. Her foregår en stor del af det sociale liv. Alle kan starte en forening og dyrke deres interesser i fritiden. Foreningslivet spænder vidt. Der er kunstforeninger, idrætsforeninger, politiske foreninger, religiøse foreninger, foreninger for folk med interesse for naturen eller historie, og så er der foreninger, der udfører frivillig hjælpearbejde. Vi kalder det Café Ovenpå til folk, som af en eller anden grund er faldet uden for arbejdsmarkedet. Man kan sige, at kernen af folkene er førtidspensionister. Og det, man kan her i caféen, er, at man kan skabe sig et netværk. Man kan få en ny kontakt. Man kan få en ny ramme at være til i. Vi kalder det også nogle gange hjælp til selvhjælp. Jeg er førtidspensionist og har været det en del år. Og så er jeg lige blevet skilt. Og så ser man jo ikke helt så mange mennesker, som man plejer. Og så tænker jeg, nu skulle der ske noget andet. Jeg synes, det giver, at ens dagligdag ikke bliver så triviel. Og man ikke bare går rundt med sine egne tanker hele dagen, ikke? Men man kan dele tingene med nogle andre. Det, jeg synes, der er godt ved en forening, det er, at man er fælles om noget, som man alle sammen synes er spændende. Man får en masse socialt ud af det, og man kan lave alt det frivilligt arbejde, man vil. Man kan lægge det i arbejdet, som man har lyst og tid til. Der findes også en række kulturelle foreninger for forskellige etniske grupper i samfundet. At være medlem af en forening er en af de mest almindelige måder at være sammen med andre og lære nye mennesker at kende. Klubben, Kurdisk-klubben, Vækstklubben, vi kommer til møder og snakker og spiller. Vi har nogle fritid, så laver mad og vi laver sport og går ture. På langt de fleste arbejdspladser er der en fri og utvungen omgangsform blandt de ansatte. Men også mellem de ansatte og chefen er der ofte en uformel tone. Så i Danmark, når en chef giver en ordre, man får besked på, at man skal lave en opgave, så kommer chefen ikke med en direkte ordre til dig. Chefen siger, har du lige tid? Vi kigger lige på den her. Har du lige lyst til at kigge på den her opgave? I mange kulturer der er man vant til, hvor når man får en opgave, så kommer det som en ordre. Nu skal du lave det her. Nu skal du lave det her. Her i Danmark, der kommer man i dialog. Chefen går i dialog med sine medarbejdere. Og hvis man nu misforstår den hentydning, hvor chefen siger, har du lidt tid til, vi sætter os og kigger på den opgave. Hvis man siger nej, så er det faktisk, så kommer man galt af sted. Hvis man ikke kender reglerne og omgangstonen på sin arbejdsplads, kan der opstå forviklinger og misforståelser, som måske kunne være undgået. Måden at samarbejde på, humoren og kommandovejene på de danske arbejdspladser, er bestemt af en række uskrevne regler, som det er godt for en nyankommen at sætte sig ind i. Hvis man er usikker på sit arbejdsplads, det kan jo ske til enhver. Så skal man spørge sin nærmeste, sine kolleger. Jeg tror, det er den vil starte. Det vil være et godt udgangspunkt faktisk, hvis man lige spørger om sine kolleger der. I Danmark er det ikke pinligt at spørge sin chef eller sine kolleger. Der er altid nogen, der vil hjælpe. En stor del af hverdagen på en arbejdsplads består af små snak. Man er sammen med sine kolleger ved kaffepausen, ved kaffemaskinen, i frokostpausen. Det er meget vigtigt, at man er sammen med sine kolleger, når der er sociale udflugter, firmafester. Fordi det er også gennem de sociale, der foregår meget videndeling. Gode råd, som jeg har til de nye, det er snak dansk på jobbet.